Hej, jeg skal vise jer, hvordan man laver estimering af et massemidtpunkt for et skib. Vi starter med at se på en tegning af det skib, jeg har lavet. Det er en 3D-tegning, jeg har printet, så vi har fået den ene side af skibet, det vil sige bagenden af skibet, det her tilfælde. Vi skal estimere massemidtpunktet først, og det har jeg forsøgt at gøre ved den røde prik. Og igennem det har jeg tegnet en lodlinje. Når I har undersøgt jeres skib, så skal I finde ud af, undersøge massemidtpunkt, så skal I finde ud af, hvor dybt det kommer til at stikke i vandet, og det gør vi simpelthen rent praktisk ved at lægge det ned i noget vand, og så ser vi, hvor henne at vi har vandlinjen. Så det skitserer jeg lige, hvor jeg tænker, at den ligger. I det her tilfælde ligger den lidt under massemidtpunktet for skibet. Jeg markerer bare lige med en streg, hvorhenne jeg mener, det ligger. Nu har vi massemidtpunktet, og vi har den linje, hvor vi har havoverfladen på. Så har jeg lavet en transparent, hvor jeg kan vise, hvor meget jeg forestiller mig, at skibet det kommer til at krænge. Den skal vi bruge lige om lidt. Jeg kan se, at der er ligesom indikeret en lodlinje, og der er indikeret noget vand. Den skal vi bruge lige om lidt. Jeg skal lige markere først, hvorhenne vi har de forskellige grader for krængning. Vi lægger mærke til, at krængningen sker omkring det punkt, hvor centerlinjen skærer havoverfladen. Så jeg markerer lige midten her, finder den, og så markerer jeg ud sådan cirka 10 grader, fordi det er de grader, jeg kan måle lige nu. Jeg kunne godt gå ned og sige, at vi kunne krænge båden i intervaller af 5 grader. Nu tager vi bare lige 10 grader for de første 3 intervaller. Så vi har en krængning på 10 grader, den markerer jeg her, tegner lige en streg igennem her, tager lige ned her. 10 grader, det var den første, hvor båden kommer til at krænge, og så en krængning på 20 grader og 30 grader. Så nu har jeg markeret de 3 punkter. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan se, hvor meget vandet, eller skibet, der er ligesom under vandet. Så jeg starter med min 10 grader, lægger mit transparent ned over tegningen, krænger båden 10 grader. Sådan. Nu skal I se, at nu har jeg en figur, der ligger under vandet, og massemidtpunktet for den figur, det er den, jeg skal finde. Så jeg prøver at se, jamen jeg forestiller mig, hvorhenne har vi centerlinjen, hvor vi har massemidtpunktet i den ene retning og i den anden retning. Så jeg estimerer sådan rimelig kvalitativt, hvorhenne massemidtpunktet det ligger. Så jeg markerer, hvor jeg tænker, det ligger. Lægger min hånd henover, det er svært at se på videoen, lægger min hånd henover transparenten, og flytter transparenten og laver en markering. Det her, det er mit opdriftspunkt. Det er der, vi har vores center of buoyancy. Så jeg kalder punktet B. Herover havde vi G. Det var den røde prik. Det her, det var 10 grader, 20 og 30 grader. For at finde det første GZ-linje, så skal jeg have tegnet en ret linje igennem mit opdriftspunkt, eller buoyancy point. Så jeg skal lige lægge min vand transparent ned over min figur. Jeg prøver at følge lodlinjen fra buoyancy-punktet, eller den rette linje fra buoyancy op mod centerlinjen. Så jeg laver lige en prik her, det er cirka her. Og så tegner jeg med min lineal en ret linje fra det punkt, jeg markerede, og så opdriftspunktet. Og den opdriftspunkt, det skal gerne op og skære min centerlinje, det der gik igennem massemidtpunktet. Så den tegner jeg lige op. Så har vi en skæring her oppe i toppen af tegningen, kan I se her med centerlinjen, og så det her opdriftspunkt. Det er omkring det opdriftspunktets rette linje her, at opdriften den virker på skibet, og det er det, der får skibet til at tippe tilbage, så fremt at opdriftspunktet ligger på den rigtige side af massemidtpunktet. For at finde GZ-linjen, så skal jeg finde den vinkelrette afstand fra opdriftspunktets linje og massemidtpunktet. Så den markerer jeg her. Det er det her, jeg kalder Z, eller det her det er for min GZ-linje.
Jeg noterer, at ved 10 grader, der er GZ-linjen, den er 1,2, den er 17,5 mm. Nu gør jeg det samme for krængning ved 20 grader. Jeg skal estimere mit midtpunkt for skibet, når den krænger med 20 grader. Jeg kan se, at nu er der væsentligt mere masse fra vandets, altså opdriftspunktet omkring vandet. Det er væsentligt større og drejer mere til venstre. Så jeg prøver at estimere massemidtpunktet igen, ud fra hvor vi har nogle symmetrier og eller ligevægt i fordeling af masse. Og jeg tænker, den ligger cirka her. Så nu kan vi se, det her det var B10, det her det var B20. Ligesom før, så skal jeg lave en pejlelinje for mit opdriftspunkt omkring 20 grader, og så skal den rette linje fra opdriftspunktet, den skal skære centerlinjen. Så jeg laver lige en markering. Den ligger. Og så lader jeg den punkt, eller forbinder de to punkter. Vi kan se, at den skærer centerlinjen væsentligt lavere. Jeg kan måle GZ-afstanden, og den bliver lige præcis 20,5 mm. 20 grader, 20,5 mm. Sidste punkt, jeg måler nu, det er massemidtpunktet ved en krængning af 20 grader. Det er altså massemidtpunktet af vandet. Læg mærke til, at jeg bliver ved med at rotere omkring det punkt, omkring at midteraksen og havets overflade fra start, det ligesom skar hinanden. Massemidtpunktet nu, det ligner cirka hvad der er en trekant, så jeg tænker, at massepunktet det må flytte sig cirka herop. Så det her det er B30. Finder min lodlinje, rette linje fra opdriftspunktet op ad havoverfladen, så sætter vi her, tegner en ret streg mellem de to punkter, ret linje, og vi kan se, at skæringen med centeraksen har ændret sig. Vi skal måle GZ-linjen for det sidste punkt, og vi kan se, at den er lige præcis 19 mm. Nu har jeg et estimat for massemidtpunktet, og jeg har af den fortrængte masse, og jeg har fundet nogle GZ-værdier. GZ-værdierne, dem har jeg noteret nu, og GZ-værdierne kan jeg nu plotte i et XY-koordinatsystem, hvor jeg har krængningen på x-aksen, og jeg har min GZ på y-aksen. Og så vil jeg se, hvis jeg kunne have nogle flere intervaller, jamen at jeg sandsynligvis vil få en krængningskurve, der vil ligne den her. Altså noget lignende en parabel, eller måske en lidt skæv parabel. Det var metoden til estimering af massemidtpunkt og GZ-linje for den fortrængte masse for et skib.